Hej, det er Tim fra Catworks.dk. Jeg prøver lige at lave en video med et par forskellige emner for at vise, hvordan man kan programmere med automatisk feature-genkendelse og manuel programmering i Cameworks. Et spørgsmål, hvor lang tid vil det tage at programmere det her emne i jeres nuværende CAM-system eller ved maskinen, hvis det er, at det ikke er. Det kan I tænke lidt over og måske skrive det ned på et stykke papir, og så prøver jeg at programmere. Jeg kommer til at gå igennem et par emner, og I kan prøve at gøre den samme tanke ved alle emner. Så det, jeg vil gøre nu, det er at gå i gang med at programmere det her. Så jeg går selvfølgelig ind og definerer min maskine. Jeg kører bare med en mil metric, det er fint, så resten herinde, det behøver jeg faktisk ikke lige at gøre noget ved. Så den er, som den skal være. Min stok, den er også fin. Det er en klods, som jeg bare skal have frisk lidt top og lidt af. Så koordinatsystem. Hvor vil jeg gerne have mit nulpunkt? Jamen det vil jeg måske gerne herover faktisk. Jeg vil gerne have z til at pege opad, men jeg vil gerne have x til at pege herover af. Så jeg vælger lige min x og smider den herover. Og lad os lige se, om ikke vi kan gøre noget her. Y. Sådan. Det var da mere bøvlet, end det behøvede at være. Jeg ved ikke lige, hvad der foregik der. Men det er fint. Jeg har lagt min nulpunkt. Så det er typisk, vi gør på sådan et emne her, når jeg skal fræse det. Det er, at jeg vil fræse toppen af. Det behøver jeg så ikke, fordi det her det har sat højden. Men jeg vil fræse den her overflade og rundt om de her øer. Og så vil jeg fræse den lomme, der her. Og jeg vil fræse den her dybde og den her dybde. Så vil jeg måske lave den lomme og bore nogle huller. Lad os prøve at se, om vi kan gøre det her manuelt først. Så jeg starter med at lave et milpart setup, kommer ned imod den her overflade, fra vælger lige det hele herover. Den første del, det er toppen. Højre klik, 2,5 aktet feature, og det her det hedder en open pocket. Den har lidt muligheder for at løse nogle opgaver for os ret nemt, så det er den her overflade, jeg gerne vil bearbejde. Og det vil jeg gerne egentlig bare op til stock, og det er også det, den står til. Up to stock, må vi hellere gøre. Og så vil jeg gerne undgå de her tre øer, så hen på det faneblad, der hedder Island, der kan jeg trykke på Auto Detect, eller jeg kunne vælge overfladerne på de her en af gangen. Men jeg kan se, at jeg har fået valgt 1, 2 og 3 øer. Hvis jeg lige går en gang tilbage, så kan vi se, at min strategi for øvrigt det er rough og finish. Så det ser jeg ok til. Det næste, jeg gerne vil bearbejde, det er den her lomme hernede. Så jeg højreklikker og siger 2,5 akset feature. Den her gang er det en slot. Den her overflade. Og vi skal bare herop til. Og vi kan se, at systemet finder selv ud af, at der er en åben kant. Det, når vi vælger noget på en simpel måde, så kan Cameworks selv finder ud af, hvor der er åbne konturer, hvor vi kan krydse ind og ud med værktøjet. Og den tænker, at vi godt kan køre en skrub og en slet med. OK til den. Så vil jeg lave den her over. Så jeg gør det igen. Højreklikker. Ny 2,5 akset feature. Det er igen en slot. Teknisk set er det her nok en corner slot, men det er simpelthen fint nok. Og lad mig vælge de her tre overflader. Bare for at vælge på en anden måde. Så nu har jeg valgt, at det er det her hjørne, jeg gerne vil køre. Men jeg vil jo egentlig gerne have hele hjørnet med. Lige nu der klipper den lidt over her. Så for at undgå det, så kan jeg lige vælge det her ned. Så får jeg den kontur, jeg gerne vil have. Og det er simpelthen bare at tilføje nogle flere valg, indtil vi har den kontur, vi gerne vil have herinde. Som end condition vil jeg gerne ned til den her overflade, og lige nu der har vi så et problem, fordi de her kanter de er fuldt optrukne, og det er fordi jeg har valgt på den måde, jeg har gjort. Så nu er jeg nødt til lige at gå ind i Feature Profiles, og lige bladre dem igennem og se. Den her den må gerne være åben, og den her må gerne være åben. Og mere er der egentlig ikke at gøre her, udover at sige skrub og slet. Og så kan jeg lave en mere. Den her overflade. Herop til, skrub og slet, så laver vi en lomme, det var ikke den jeg skulle trykke på, 2,5 akset feature, og det er så en pocket, den her lomme, op til den overflade, rough og finish, det ser fint ud, og så har jeg fire huller, så 2,5 akset feature, hole, og så vælger jeg de fire huller,
Og dybest set, så vil jeg aldrig nogensinde vælge huller, når jeg programmerer noget manuelt. Men det kan vi snakke om lidt senere i den her. Som end condition, der vil jeg gerne hele vejen igennem. Og hullet det er for øvrigt gennemgående, så ok til det. Og nu kan jeg så generere det, der hedder en operationsplan, og jeg kan generere værktøjsbaner. Og så kan jeg simulere det, jeg har programmeret. Og vi kan se, at værktøjet det kører noget langsomt. Jeg sætter lige farten lidt mere op. Vi kan godt sætte den helt op. Og jeg kan trykke på Show Difference, så kan jeg se, at emnet det er faktisk fuldstændig programmeret. Så det er den manuelle programmering af et emne med CamWorks. Hvis jeg går her en gang, jeg kan lige gå ind under Options og bruge konfigurationer. Så slipper jeg nemlig for at slette det hele. Nu kan jeg lave en ny konfiguration. Og Extract Machinable Features. Extract Machinable Features gør sådan set nøjagtigt det, jeg lige har gjort, bare automatisk. Og jeg tror faktisk, den her den er sat op til at køre hele vejen igennem processen, så jeg kun skal trykke på en knap. Yes. Så nu har jeg programmeret det her emne to gange, og videoen den er lige over 6 minutter, så to gange på to emner på 6 minutter. Så det var det første emne. Vi kan spørge det samme på det her emne. Hvor lang tid vil det tage at programmere, hvis man skulle lave det her manuelt? Jeg kigger lige. Jeg sætter lige konfigurationer til, fordi så kan vi nemlig køre det samme emne på flere forskellige måder. Så det første eksempel, det er egentlig bare at sige Extract Machinable Features, og så se, hvad vi får ud af det. Så nu gør vi det i den omvendte rækkefølge af hvad vi gjorde før. Så det systemet egentlig er i gang med lige nu, det er at kigge på alle de her forskellige konturer, der er, og finde ud af, jamen, hvordan bearbejder man det her på en fornuftig måde. Så den bygger features, en rundt om, en lomme heroppe, en lomme hernede, nogle huller og måske en profilfræsning herover. Og jeg kan se, at jeg har en face feature, den er fin. Jeg har en perimeter, den kører rundt om emnet, det er helt perfekt. Den kører faktisk hele vejen igennem emnet herinde. Altså ikke igennem emnet, den kører rundt om emnet på den rigtige måde, må jeg hellere sige. Så har jeg en rough, den her den duer ikke. Der skal lige have justeret lidt på nogle indstillinger. Og så har vi en fræsning herovre, som jeg heller ikke skal bruge, så den kan jeg bare smide ud. Men på grund af, at vi selvfølgelig ikke kan starte ind midt i emnet, at det kan vi godt, men vi kan lige så godt starte helt ud ved kanten, så vil jeg lige ændre på mine options herinde. Så inde under options, under mill features, der kan vi sige recognize features by depth, den fjerner vi lige. Og så kan vi faktisk gå ind og se, hvilke feature-typer vi genkender. Og normalt, når jeg programmerer helt og aldeles manuelt, så plejer jeg bare at have tændt for holes, og så lader systemet finde huller, fordi det er faktisk lidt irriterende at sidde og prikke huller ud, især hvis der er flere hundrede af dem. Men ellers så er der ikke så meget herinde. Vi har mulighed for at køre det hele igennem, uden at gøre noget som helst. Hvis jeg siger, at den skal generate operation for new features, og generate toolpath for operation without toolpath, så kører den igennem hele steppet, extract, generate, operation plan, generate toolpath, og så er jeg klar til at simulere. Så jeg skal kun trykke på den der knap, og den der knap. Men det slår vi lige fra her. Nu har jeg fundet ud af, at den her, den er ikke rigtig. Altså den duer ikke. Jeg kunne godt gå i gang med at omdefinere den, men det er ret hurtigt bare at sige, extract machinable features, og så lad systemet selv finde ud af det. Så den opdaterer lige strategierne fra ny af. Jeg kunne også bare have valgt at smide den ud, og så genereret den ene igen.
Så nu får vi trukket den linje ud, hvor vi gerne vil have den. Så en indstilling i systemet er nok til at gøre det her. Jeg vil egentlig anbefale, at man kører med det flueben slået fra altid, fordi så får man i hvert fald et brugbart resultat. Men nu har jeg egentlig gjort det, jeg skal bruge, så jeg kan lave en operationsplan, og jeg kan lave værktøjsbaner. To af dem bliver ikke lavet, fordi vi har allerede lavet den her. Men nu kan jeg så simulere. Og det ser fint ud. Vi lader den bare lige køre lynen hurtigt. Og tjek. Alt er grønt, alt er godt. Så det var automatisk fræsning. Lad mig programmere den her manuelt. Så jeg laver en ny konfiguration. Vi giver den lige lidt mere stok, så vi har det, der kører rundt om. Og det kan jeg faktisk bedst lige at gøre, når jeg har defineret mit koordinatsystem, fordi så giver det hele lidt mere mening. Så heroppe vil jeg have mit nulpunkt. Min z-akse skal pege opad, og ellers så ligger x og y fint nu. Så nu kan jeg gå ind under min stock manager. Og grunden til, at jeg gerne vil have koordinatsystemet først, det er, at origin, det er SolidWorks koordinatsystemet, og det kan vi se, det ligger y og pege opad, hvor min z egentlig gerne skal være, og z og x ligger, som lige nu engang gør. Så det er koordinatsystemet for SolidWorks. Men når jeg har defineret mit fixture coordinate system, så kan jeg vælge det her indfra. Så er det ud fra det her, vi angiver vores stok, og så kan jeg lægge 1 mm på toppen, hvilket giver lidt mere mening. Og så kan jeg lægge 3 mm på x og y. Og fordi jeg har knappen trykket ind, så får vi det, der hedder uniform. Hvis jeg lige fjerner uniform hernede fra, så kan jeg smide 10 mm på, så vi har en hel masse at holde fast i. Så nu er jeg klar til at programmere manuelt, så jeg går ind og siger milpart setup. Jeg vil gerne komme ned på den her overflade. Lad os bare tage en face med, nu vi er i gang. Vi kan også godt tage en perimeter, hvis der skal være. Så kører vi rundt om emnet. Og OK. Hvis ikke jeg vil have dem med fra starten af, og det er der ikke nogen grund til ikke at gøre, så kan man selvfølgelig højreklik, sige 2,5 akse feature, vælge face, og så pege på overfladen. Og så har man gjort det. Men nu har vi den, så lad den bare være ved det. Så jeg skal bruge det, der hedder slot. Jeg skal bruge den her lomme, men jeg vil gerne lige have hele konturen med, sådan at det er hele den her lomme, jeg får, altså alt det, der bliver markeret med farve nu. Ellers så vil jeg jo kun køre det her ind, og så har jeg noget værk eller noget materiale til at stå, som ikke giver mening. Så det her, det er en god måde at gøre det på. Jeg vil gerne op til toppen herinde. Og så vil jeg gerne lige åbne den her linje, så ind under min, ja, lad os tage den bagefter, ind under min profil, der kan jeg lige køre nedad, indtil jeg ser linjen lyse op, og sige, den er åben, og OK. Jeg vil ikke køre rough, rest og finish, jeg vil bare køre rough og finish. Så laver vi en slot mere på den her overflade, op til den her overflade. Rough og finish, og fordi at den er valgt som den er, så har vi allerede en stible linje, så der behøver vi ikke gøre mere nu. Så mangler vi nogle huller. De her huller er et godt eksempel på, hvorfor jeg godt kan lide at bruge automatisk feature-genkendelse på huller, som minimum, når jeg programmerer manuelt, fordi der er både en boring og en skrub og en sletfræsning. Men nu laver vi det helt og aldeles manuelt, så der ikke er noget snyd. Så jeg højreklikker og siger 2,5 akset feature. Det her, det er huller. Så jeg vælger bare hullerne hernede af. Som end condition, der siger vi drill, og det er up to stock. Og lad os bare gøre det for begge retninger. Så har vi i hvert fald gjort det så nemt for os selv som overhovedet muligt. Og så vil jeg gerne fræse den lomme herinde bagefter, så jeg siger lige 2,5 akset feature. Og vælger pocket. Og så vælger jeg kanterne på de her huller. Jeg kunne strengt sig også bare valgt siden, men ja, det er nu sådan, det er. End condition ned til den her dybde, så alle fire huller har den samme dybde. Og der vil jeg gerne køre rough og finish. Og OK. Og nu har jeg sådan set defineret alt det, jeg skal bruge, så jeg kører lige en generate operation plan. Hvis der er noget, jeg vil ændre på, så kan jeg selvfølgelig gøre det. Så hernede, for eksempel, der har jeg en kontur-mel, som ikke blev genereret. Og hvorfor gjorde den ikke det? Jamen, hvis jeg kigger på what's wrong, så er der nok noget med mit lead-in, at den ikke kunne køre. Og det er
Det er faktisk meget normalt. Så jeg har normalt en strategi, der gør, at det her det ikke sker, men den er gældende for huller, så ikke for pocket. Men jeg kan løse det ved at gå ind under lead-in og sige, at jeg vil ikke have noget stort amount på mit lead-in. Den skal bare starte inde midt i og returnere til midten. Og så kan jeg trykke preview, og så får jeg kørt hullet fri. Og min rough kommer ned og gør det, den også skal. Så nu har jeg faktisk programmeret det her emne, så nu kan jeg simulere værktøjsbanerne. Bare lad den køre hurtigt. Jeg kan se, at min perimeter den ræser noget dybt ned. Så den kunne jeg måske godt lige justere lidt på, hvis jeg kan. Så jeg dobbeltklikker lige på min perimeter feature. Og siger, at den skal ikke gå til bottom of stock. Den skal gå til bottom of part plus en halv millimeter. Og så får den lige lov at opdatere det en gang. Så nu kan jeg formentlig simulere igen og få et mere fornuftigt resultat. Jeg skal jo ikke fræse hele stokken væk, så har jeg ikke noget at holde fast i. Så nu kan jeg trykke på compare og se, at alt er i den skønneste orden. Hvad med rejfninger? Jo, men lad os bare smide nogle rejfninger på. Så jeg højre klikker lige en gang og siger 2,5 akset feature. Vælger curve feature, og så får den selv lige lov til at analysere emnet over fra og ned, for at finde de kanter, vi kan rejfe med en rejfer, selvfølgelig. Og den skal nok finde en hel masse linjer. End condition, der kan vi faktisk bestemme, hvor dyb vi vil ned, men den står som default til 10 mm. Det er ofte ganske fint. Der er nogle pile og nogle bolde, dem gider vi ikke at snakke om lige nu. Bolden i enden betyder faktisk bare, at der er materiale for enden af den linje. Så nu kan jeg generere værktøjsbaner for den her. Og hvis alt går rigtigt, så har vi en kollision. Lad os bare se. Nu simulerer jeg det hele, det er der faktisk ikke nogen grund til. Men vi har en kollision i hver ende, og den kan vi justere os ud af. For 2,5 akset fræsning, der har vi ikke mulighed for at kollisionstjekke på lige nøjagtigt den her. Ikke endnu i hvert fald. Jeg har en klar forventning om, at det kommer. Men for den her rejfning, der kan vi justere os ud af det, fordi vi ved, at de her bolde betyder, at der er materiale for enden. Så inde under konturer, der kan jeg sige min allowance, hvor langt skal jeg avoid. Hvis vi sætter den til 75% af værktøjet, jamen så rykker vi værktøjsbanen lidt længere væk fra den kant, der står. Lad os prøve at se, hvad vi får ud af det. Og nu kan jeg så simulere kun den her, så jeg højre klikker lige på rejfningen og siger Simulate Toolpath. Up to current. Og så kan vi simulere selve rejfningen alene herfra, så vi lader den bare køre. Og nu er der ikke nogen kollision, så jeg har fået rejfet emnet på kanterne. Så det var igen to måder at bearbejde emnet på, manuel og automatisk, med en masse forklaring. Havde vi ellers andet? Ja, vi har den her. Det er et godt emne, men lad os tage det. Jeg skal starte med at definere min stock. Der har jeg en sketch, den vil jeg godt lige bruge. Så jeg vælger sketch, vælger stockkonturer. Op til toppen gider jeg at fræse af toppen i det her tilfælde. Og så laver jeg simpelthen et milpart setup, der kommer ind overfra og ned. Og jeg vælger ikke noget herindfra. Nu programmerer jeg den igen helt manuelt. Og det kommer jeg til at gøre et par gange. Fordi den første gang giver ikke rigtig nogen mening, men så kan I se, at man kan gøre det med 2,5 akset. Så jeg højreklikker og siger en 2,5 akset feature. Jeg vil gerne starte med en open pocket. Den var der. Og det er den her overflade, som er bunden af min open pocket. Som end condition, der vil jeg gerne op til toppen af den her. Og rough finish, det ser godt ud. Og så har jeg lige et par islands, jeg gerne vil undgå. Jeg vil ikke køre de her to tapper af, så dem beholder vi. Og hvis jeg genererer den allerede, lad os bare lige prøve at se på den først. Så får jeg bare en stejl profil heroppe. Der er ikke så meget hokus pokus i den. Lad os prøve at gå lidt længere nedad. Så jeg går væk fra mit operation tree og tilbage til mit feature tree. Og højreklikker og siger 2,5 akset feature. Den her gang skal jeg ikke have en open pocket. Jeg skal bare have en helt almindelig pocket. Eller helt almindelig er den jo ikke, for den har en
en, hvad hedder det, et slip, et draft, hvad kalder man det, taper, den er vinklet. Lad os lige prøve at undersøge, hvad den egentlig har vinkler. Så kan vi måske measure os ud af det. Så de her to har en indbyrdes vinkel på 10 grader. De her på 10 grader. De her på 10 grader. Og de her på 10 grader. Så der er 10 grader slip på alle de her kanter. Okay. 2,5 akset feature. Det er så en pocket. Jeg vælger en kant på pocket. End condition, der vil jeg gerne ned til den her overflade. Og vi har en taper, så jeg trykker lige på den en gang, og så finder den faktisk ud af, at der er 10 grader, men ellers så kan jeg også justere den. Skulle jeg have behov for det. Så den er 10 grader, og det er fint. Jeg kan lave en mere. 2,5 akset feature. Så kan vi tage den her lomme ned til den her dybde med en taper på 10 grader og OK. Og jeg kan lave en mere. 2,5 akset feature. Den her lomme ned i den her dybde, og vi har islands i det her tilfælde, som I nok kan se. Dem kan vi lige prøve at autodetect og se, om vi kan få noget ud af. Den skulle meget gerne finde de to, der er herinde. Og det gjorde den også. Den fandt den ene og den anden. Og der kan jeg lægge grader på. 10 styk. Og vi kan se preview, det er opdateret sig herovre. Og jeg kan apply to all islands, og begge to, de nu har 10 grader. Det er teknisk set det, så nu kan jeg lave en operationsplan for de her. Bare regenerere det, som er fint. Jeg skal lige tilbage til Cameworks og generere værktøjsbaner. Og det er det, jeg siger, at det her emne giver ikke mening at køre det her på den her måde, fordi der skal man bruge virkelig mange steps for at komme derned af. Men jeg håber, at det er tydeligt for alle, at vi kan lave med taper walls herinde, uden problemer. Så der er ikke noget, der bliver gouget på det her emne. Det hele det er egentlig okay, men jeg skulle så køre med en vinkel. Jeg har faktisk et gouge herovre, kan jeg se. Den er kørt helt lige ned. Havde jeg måske glemt at angive vinkelen, det tror jeg måske nok, jeg har. Så for min end condition. Den skal selvfølgelig stå til 10 grader. Sådan er. Lige meget. Det er ikke måden, man vil køre det hæmne på. Fordi vi har faktisk andre muligheder med Cameworks. Så nu kan jeg lave en ny konfiguration. Jeg definerer lige stokken en gang til. Bruger en sketch op til den her overflade. Og så laver jeg et millpart setup den her vej ned. Og der vil man så køre det, der hedder en Area Clearance og en Pattern Project eller en Set Level. Hvis I sidder med SolidWorks-kamp, så vil I køre Set Level. Så lad os tage Set Level. Og generere værktøjsbaner. Og det, eller ikke værktøjsbaner, en operationsplan. Det kan godt være, at jeg vil køre to gange med en Area Clearance. Jeg tager lige en kopi af den, og så kan vi lige gå ind og kigge på, hvad vi har. Jeg kører med en lidt mindre for anden omgang, og så kører med en ball nose. Det kan godt være, at jeg vil lave den om. Det finder vi lige ud af. Værktøjsbaner kommer ind her. Og vi kører i flere tråde, så det går relativt hurtigt. Vi kan se, at første area clearance, den fræser ud på det meste af emnet herinde. Og den næste, den fræser alt sammen en gang til. Og det har vi jo selvfølgelig ikke lyst til. Så på min Area Clearance kopi hernede, der kan jeg lige gå ind og slå til, at under Area Clearance, det passer for ikke under Rest, der vil jeg gerne kigge på Work in Progress. Så hvad har vi bearbejdet før? Og sige OK, så vil den lige have lov at genberegne de værktøjsbaner. Det tager en lille smule længere tid, for nu skal den lige tage højde for det, som den anden værktøjsbane den fjernede, men det tager ikke voldsomt lang tid. Og på den måde kan vi se, at vi får fræst det sidste ud af det her emne, inden vi kommer ind med en set level, som kører lidt udenfor, og ellers fræser af. Hvis jeg gerne lige vil have den til at set level hele vejen på ydersiden, så skal jeg lige ændre lidt på min contain. Herinde fik jeg dobbeltklikket. Det gjorde jeg. Fordi under advanced,
Set level advanced. Rest. Den ligger hernede, selvfølgelig. Jeg skal bruge stock som condition, boundary condition. Og så får jeg lov til at komme hele vejen rundt om. Ellers så havde den brugt selve emnet, altså konturen af emnet hernede, og så havde den kørt op til kanten med fræseren, og det, så ville den jo aldrig komme længere ud over. Men det er sådan set det. Så nu har jeg programmeret det her emne manuelt, delvist automatisk, og jeg kan også godt lave det helt automatisk. Hvis der er, jeg gerne vil køre den her strategi altid, jamen så kan jeg gå ind og sige, gennem det her som en operationsplan, lave en ny, specielt emne, jeg ved ikke hvad vi skal kalde den, og den gemmer jeg. Så nu kan jeg lave en ny konfiguration af det her, og lave en, jeg behøver ikke at lave stock manager, jo, lad os bare ændre stokken. Her op til i den her dybde, lave et millpart setup, kommer over fra og ned, jeg vælger ikke noget, og lad mig lave det der hedder en multi-surface feature nu. Så nu går jeg ind og siger area clearance pattern project, den fravælger jeg, og så siger jeg specielt emne, og vi siger all displayed, og OK. Så den strategi jeg lige lavede, den har jeg nu genbrugt herover, så nu kan jeg generere operationsplan og værktøjsbaner. Og så får vi et resultat med til det, som vi havde på det andet emne. Bare automatisk den her gang. Sådan skrub, semi, slet og slet. Med de boundary conditions, der var sat, så det hele er gjort. Vi kan rent faktisk gøre det samme med andre typer emner, selvfølgelig. Så her der har vi en milturn med dual turrets, så vi har to spindler. Og hvis jeg går ind og siger extract machinable features, så kan vi også godt håndtere det. Og det kan godt være, at de her wraps, de ikke kommer med, men dem kan man gå ind og manuelt tilføje. Det er relativt nemt. Men det skal ikke handle om milturn i den her video. Det er bare lige for at vise, at det godt kan lade sig gøre. Generate toolpath. Lad os simulere og se, hvad vi har fået. Der er lidt flere operationer og diverse hernede af, så det tager lige lidt tid. Jeg skal lige tjekke, at vi ikke skærer med vores side af værktøjerne. Så og igen, det her det er helt uden at have lavet noget setup på emnet. Jeg kunne godt gå ind og undgå min spindel, hvilket nok ville være en god idé langt hen ad vejen. Så den fræser og fræser. Men den laver faktisk hele setupet stort set selv. Altså den laver indeksering af de her huller, den borer hullerne radial eller axial, den fræser enden herhenne, den laver drejeprofilen selv. Lad os da bare smide den på. På et milpart setup, der kan jeg lige gå ind og sige en 2,5 akset feature. En wrapped feature er det. Så jeg vil gerne lave den her op til den her overflade, og det er strengt taget det. 1, 2, 3, 4 har vi, så lad os lave et pattern.
rundt om den akse med 4 styk. Genererer operationsplanen for det, og så skulle vi gerne have dem her en et eller andet sted. Og værktøjsbaner. Så nu har vi også fået lavet dem med. Så milturn er også virkelig simpel. Og hvis I har flere turrets, altså en værktøjsskifter eller en bagerste og en forreste revolver, så har vi faktisk alt muligt andet til rådighed for de her maskiner, og det er den var lige der, midt for. Jeg kan synkronisere med min sync manager og tage ting og smide over på min forreste revolver, og jeg kan gå ind og lave synkroniserede koder før og efter, og så bygge min værktøjsbaner ud fra det. Lige de her to jeg valgte, det giver ikke mening, men det skulle gerne give mening, hvad det er, jeg prøver på. Og der kan man lave alle mulige andre sjove ting, når vi egentlig er herinde. Lad os bare prøve at kigge på dem, nu vi er her. Så hvis vi kigger på en turn rough, for eksempel, så kan jeg se, at jeg har en skrubræs eller en skrubdrejning. Hvis jeg har to spindler til rådighed, jamen så kan jeg faktisk gå ind og sige, der er ikke nogen grund til ikke at bruge begge spindler. Så lad os gå ned og fjerne undercut, så vi lige undgår den her om i første omgang. Og så kunne det jo godt være, at jeg gerne vil køre pinch. Så jeg tænder for pinch turning. Så nu har jeg to værktøjsbaner. Og der skal jeg så bare lige vælge for mit værktøj 2. En anden holder. Eller et andet værktøj. Den er for eksempel. Og den vender sådan, at det ser så fint ud. Så nu har jeg pinch turning på den rough. Så nu har jeg faktisk et værktøj, der skrubber overfra, og et, der skrubber nedfra samtidig. Nu kom vi egentlig lidt længere rundt, end jeg havde regnet med på de her 35 minutter, som mit ur står til lige nu. Ja, 30. Men det håber jeg egentlig, det er okay. Hvis I vil vide meget, meget mere, jamen så lad mig høre det. Vidste I godt, at jeg har siddet med det, der hedder Cameworks Solid i den her session? Det er en OEM udgave af SolidWorks. Den kan dybest set det samme som det, I sidder med. Så hvis I allerede har noget CAM software i dag, og I overvejer at skifte, så kunne jeg da klart anbefale, at I får CAD/CAM, så leverer jeg en CAMWorks Solid, det vil sige, at I kan åbne alle SolidWorks filer. I kan simpelthen tegne og designe i SolidWorks, fuldstændig som I måske kender det fra SolidWorks. Der er ingen forskel overhovedet, så det kan I få med. Så I kan faktisk få et fuldt funktionelt kampsystem til under 20.000 fra med CAMWorks og CAMWorks Solids. Så CAD/CAM til omkring 20.000. Og behovene, I får dækket med den her, det er, at I kan lave features og sketch. I kan lave sheet metal, weldment, mold, der er surface og alt muligt andet godt, som I kender fra SolidWorks. Og det er til en væsentlig lavere pris, end I formentlig allerede giver for jeres nuværende kampsystem. Så CAD/CAM på bedre vilkår, end det I har i dag. Ikke mere snak herfra. Kan I have en rigtig god dag.